Goddag, det er Poul her fra Traktorvejsdag. Det er fordi, jeg skulle lige høre til, hvornår du regner med, at du kommer hen de gamle travser, de gamle 15 der, eller de John Deere, eller de gamle Masse Ferguson, eller hvad fanden. Kraft! Hvad fanden er det for en travser, ham den der halvføde koleskær, går mig der fra 134, han har? Hvad fanden er det for en mærke, han har ham koleskær? Det er en John Deere. Ja, men John Deere, det er jo rigtigt, altså. Men, så vil jeg have sovet så længe nu, at toptakten, den er gavn her af sig selv. Det er jo en blå luft, der er bare gavn, så den er skævt. Og så er ledningsnet, det er brændt fuldstændig sammen lån. Det er smeltet hjem til samme stor hjem, sammen til en stor plærevælling, så det er også lige skævt. Så kunne jeg høre her den anden dag, at han startede, der krumtabaksen, den er knækket fuldstændig fra hinanden, og svinghjulet, den er skæv. Så jeg har overhovedet renoveret det hele motor derinde. Jeg lige gjorde, så var han begyndt at få en overflade hos herovre oven og tag faktisk. Så jeg har omlakeret en hel støvhus har jeg omlakeret nu, så er det sgu klart. Og hydraulisk system, det var pisse udtæt. Det er pisse ud på hydraulik og konstant, og så det er skævt alle pumpeværk og tank og alle slanger, det er skævt. Så hvad var der? Jo, jeg kan da se, at dæktryk, det var ved at være lidt flad og den hjemme dæk. Så jeg har skævt alle 4 dæk. Jeg skævt hele vej rundt, og så er det sgu nok klart. Så skal jeg ikke tænke over at følge luft i den der. Det har jeg gjort om alle 4. Men jo, fordi jeg skulle lige høre til, om jeg skulle skifte vindsvæsk. Den laver sådan nogle træer hen over hovedet, når jeg kører med den. Så det er lidt svært at se, men jeg vil nemlig ikke gøre det uden at få lov. Det koster jo alt sammen. Så jeg vil ikke gøre det overhældt her. Så du kan bare lige give tilbage med det, når jeg skal skifte vindsvæsk over. Det vil jeg gøre lige uden at få lov nemlig. Det synes jeg lige, det er lige over og stræder. Men du kan bare spørge for mig. Jeg arbejder nede med en traktormekaniker. Det er godt, det er fint. Hej.